Jeg vil starte med at definere en vektor i planen, og en vektor er en afstand og en retning. En vektor skrives med et pil over et bogstav. Hvis man for eksempel vil skrive vektoren mellem punkt A og punkt B, vil man skrive den sådan her. Altså A, B, og så med en pil over. Og ved en vektor i planen arbejder man med et x- og et y-koordinat. Altså man arbejder todimensionelt. Nu vil jeg så bevise sætningen for projektion af en vektor på en anden ved hjælp af den her ligning. Og jeg starter med at kigge på min tegning herover, hvor jeg kan se, at jeg har vektor A og vektor B, som er den lange linje her. Og så har jeg projektionen af A på B, der står vinkelret nede på B. Og når jeg har en vektor B her, kan jeg gange den med en konstant for enten at forlænge den eller forkorte den, alt efter om jeg ganger med et tal over eller under 1. Altså over 1 så forlænges den, og under 1 så forkortes den. Og som jeg kan se her, så er min b-vektor så lang her, og jeg vil gerne forkorte den, så den går hertil. Og så den bliver om til vektoren, jeg har kaldt AB her, eller A på B. Og derved skal vi forkorte den, og derfor ganger vi med tal under 1. Og det formel kan vi også skrive sådan her. Så vi skriver A på B er det samme som, altså vektor A, B her er det samme som B gange med en konstant. Vi skriver det lige som konstant gange med B. Når den så står sådan her, så kan vi se, at det her udtryk er det samme som det her udtryk, hvor K er det her. Så hvis jeg lige skriver det op, så er K det her. K er lige med det her. Og det skal vi så prøve at bevise. Og for at gøre det, så skal vi lægge mærke til, at det her er et tal, og det ved vi, fordi et prikprodukt, som vi har med at gøre heroppe, altid giver et tal, og en længde i anden også altid giver et tal. Og for at komme videre herfra, så får vi den gode idé, og den gode idé går ud på, at vi prikker A med B. Men for at gøre det, så skal vi lige vide noget mere om vektor A, som vi har her. Og det vi kan finde ud af om vektor A, det er, at den kan udtrykkes ved vektoren her, og så projektionen her, som vi kan lave til en vektor. Så den kan udtrykkes ved vektor AB, og vektoren herover, som vi så vælger at kalde for C. Og når vi så har kaldt den for C, så som jeg sagde før, kan vektor A udtrykkes som AB plus C, så det skriver vi lige heroppe. Så vektor A er det samme som A B plus C. Når vi så har fundet ud af det, så kan jeg sætte det vi har på højre side af lighedstegnet her ind i stedet for A her. Så vi siger A prik B er det samme som A'et, som vi fandt ud af var det samme som det her, prik med B. Og det sætter vi lige i parentes her. Og når jeg så har gjort det, så
ganger jeg så ind, og når jeg ganger ind, så bliver det b prik a b plus c prik b. Og det jeg så kan se her, det er at jeg her har en vektor, som jeg prikker med en anden vektor, som altså er vinkelret, som vi kan se her. Altså c, som jeg har her, som er vinkelret på vektoren b, som jeg har her. Og når en vektor står vinkelret på en anden vektor, så giver det altså altid 0. Så det kan vi så sætte lige 0 det her. Så det giver altså b prik a på b. Plus 0 kan jeg så skrive. Og så i stedet for at skrive vektor ab her, så kan jeg lige så godt skrive udtrykket, som jeg fandt heroppe, k prik b, da det altså er lige med hinanden. Så når jeg gør det, kommer man så også til at hedde b prik k prik b, som så kan omskrives til k gange længden af b i anden, der har 2 b'er på venstre side. Og det jeg så kan gøre nu, det er, at jeg kan isolere k, da det var det, vi skulle finde ud af. Så k, når jeg isolerer k, så bliver k altså til vektor ab. Så den kommer til at se sådan her ud. K er lige med vektor a prik b divideret med længden af b i anden. Så, og så har jeg så fundet ud af, at k er lige med det her, så vi så fandt ud af, hvad det her op. Og dermed har vi bevist sætningen for projektionen af vektor på en anden.